Lektion 1. Hvad tid er din frokostpause i dag? Hej Anna. Hvordan går din dag indtil videre? Hej John. Det går godt. Tak skal du have. Hvad med dig? Ikke dårligt. Forresten, hvad tid er din frokostpause i dag? Min frokostpause er klasse. 12:00. Hvad med dig? Min er klasse. 13:00. Måske kan vi spise frokost sammen. Det lyder som en god idé. Jeg ville elske at spise frokost med dig. Hvor plejer du at spise frokost? Der er en dejlig café i nærheden af vores kontor. De har en række muligheder. Vi kan tjekke det ud, hvis du vil. Det lyder perfekt. Jeg er altid klar til at prøve nye steder. Lad os mødes ved kontorindgangen klasse. 12:45, og vi kan gå der sammen. Det lyder som en plan. Så ses jeg. Nyd resten af din morgen. Tak, John. Også dig. Vi ses klasse. 12:45. Vi ses senere, Anna. Lektion 2. Har du nogen yndlingssalatopskrifter? Har du nogen yndlingssalatopskrifter? Ja, jeg elsker salater. En af mine yndlingsopskrifter er en simpel havesalat. Du har bare brug for salat, tomate, agurker og gulerødder. Det lyder lækkert. Hvordan laver du dressingen til salaten? Til dressingen blander jeg normalt olivenolie, eddike, en knivspids salt og en klemme citronsaft. Det er let og forfriskende. Det lyder let nok. Jeg vil give det et forsøg. Andre salatforslag? En anden god salatidé er en cæsarsalat. Du har brug for romansalat, crotoner, parmesanost og caesardressing. Det er en klassiker. Jeg har haft caesarsalat før, og jeg nød det virkelig. Jeg føjer det til min liste. Tak for forslagene, Anna. Du er velkommen, John. Salater er en fantastisk måde at indarbejde flere grøntsager i din kost. De er også sunde og velsmagende. Jeg prøver at spise sundere, så salater vil helt sikkert hjælpe. Tak igen, Anne. Intet problem, John. Hvis du har brug for flere opskriftsidéer eller madlavningstips, er du velkommen til at spørge. Nyd dine salater. Vi gør det. Hav en god dag, Anna. Også dig, John. Pas på. Farvel, Anna. Lektion 3. Har du nogle tip til at opretholde en sundere livsstil? Hej Anna. Hvordan har du det i dag? Hej John. Jeg har det godt. Tak. Hvad med dig? Jeg har det også godt. Hej. Har du nogle tip til at opretholde en sundere livsstil? Absolut. Et vigtigt tip er at spise en afbalanceret kost. Det er vigtigt at inkludere frugt, grøntsager, fuldkorn og magre proteiner i dine måltider. Det giver mening. Hvad med motion? Eventuelle forslag? Ja, regelmæssig motion er afgørende for et bedre helbred. Du kan prøve aktiviteter som at gå, jogge eller endda danse. Find noget, du nyder, og gør det til en vane.
Det er en god idé. Jeg vil give det et forsøg. Hvad kan jeg ellers gøre for at forbedre mit helbred? Et andet vigtigt tip er at forblive hydreret. Drik rigeligt med vand hele dagen for at holde din krop hydreret og fungere korrekt. Godt punkt. Jeg glemmer ofte at drikke nok vand. Jeg vil sørge for at arbejde på det. Sørg også for at få nok søvn. En god nats søvn er afgørende for dit generelle velbefindende. Sigt efter omkring 7 til 8 timers kvalitetssøvn hver naturvidenskabelig. Det skal jeg huske på. Tak for rådene, Anna. Det er virkelig nyttigt. Du er velkommen, John. Jeg er glad for, at jeg kunne hjælpe. Husk, små ændringer kan gøre en stor forskel i at føre en sundere livsstil. Jeg begynder at implementere disse tip med det samme. Tak igen, Anne. Intet problem, John. Pas på dig selv og lad mig vide, hvis du har brug for flere tip i fremtiden. Vi gør det. Hav en dejlig dag. Også dig, John. Lektion 4. Denne nye restaurant accepterer kun kontanter. Jeg ville fortælle dig om denne nye restaurant, jeg fandt. Det er virkelig godt, men der er én ting at huske på. De accepterer kun kontanter. Virkelig. Det er godt at vide. Tak fordi du fortalte mig det. Hvilken slags mad server de? De server italiensk køkken, pizzaer, pasta og lækre desserter. Maden er fantastisk, og priserne er rimelige. Det lyder fristende. Jeg vil helt sikkert prøve det en gang. Har de en pengeautomat i nærheden, hvis jeg ikke har kontanter? Ja, der er en pengeautomat lige rundt om hjørnet fra restauranten, så du kan nemt hæve kontanter, hvis du har brug for det. Perfekt. Jeg sørger for at tage nogle kontanter med mig eller kigge forbi pengeautomaten, inden jeg går derhen. Tak for opmærksomheden, John. Du er velkommen, Anna. Jeg troede, det ville være nyttigt at vide det, især hvis du planlægger at spise dig. Lad mig vide, hvis du vil gå sammen en gang. Det lyder som en plan. Jeg fortæller dig, når jeg har fri, og vi kan prøve restaurant. Tak for anbefalingen, John. Intet problem, Anna. Jeg er sikker på, at du vil nyde det. Hav en dejlig dag. Også dig, John. Pas på. Farvel, Anna. Lektion 5. Ved du, hvor det nærmeste toilet er? Ved du, hvor det nærmeste toilet er? Ja, der er et toilet lige rundt om hjørnet, nær indgang. Tak, Anne. Jeg har virkelig brug for at bruge det. Er det let at finde? Ja, det er let at finde. Bare gå rundt om hjørnet, og du vil se skiltet til toilettet til venstre. Det er nyttigt. Jeg sætter pris på din hjælp. Intet problem, John. Hvis du har brug for mere hjælp eller vejledning, er du velkommen til at spørge. Vi gør det. Tak igen, Anne. Hav en dejlig dag. Også dig, John. Pas på. Farvel, Anna. Lektion 6. Buschaufføren kørte virkelig hurtigt.
Jeg ville tale med dig om noget. I går tog jeg bussen, og chaufføren kørte virkelig hurtigt. Det fik mig til at føle mig lidt ubehagelig. Jeg kan se. Det lyder ikke sikkert. Sagde du noget til chaufføren? Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg var ikke sikker på, om jeg skulle eller hvordan jeg skulle nærme mig situationen. Hvad synes du, jeg skal gøre, hvis det sker igen? Hvis du føler dig utilpas med buschaufførens hastighed, er det vigtigt at tale op. Du kan høfligt bede chaufføren om at bremse, eller du kan rapportere det til busselskabet. Det er en god idé. Jeg vil prøve høfligt at bede chaufføren om at køre mere forsigtigt næste gang. Hvis det ikke virker, vil jeg helt sikkert rapportere det. Det lyder som en plan. Det er vigtigt for alles sikkerhed, at bilisterne overholder hastighedsgrænserne. Fortæl mig, hvis du har brug for hjælp eller råd. Tak, Ann. Jeg sætter pris på din støtte. Jeg holder dig opdateret, hvis der sker noget. Du er velkommen, John. Jeg er her for at hjælpe. Pas på at have en dejlig dag. Også dig, Anna. Pas på og farvel. Farvel, John. Lektion 7. Jeg så et rigtig flot billede på din Instagram. Jeg ville fortælle dig, at jeg så et rigtig flot billede på din Instagram. Det ser ud til, at du havde det sjovt. Tak skal du have, John. Jeg er glad for, at du kunne lide billedet. Det var fra min tur til stranden sidste weekend. Stranden ser smuk ud. Jeg elsker det klare blå vand og sandstranden. Det må have været en sjov dag. Det var fantastisk. Vejret var perfekt, og jeg nød at svømme og slappe af ved stranden. Det var så forfriskende. Jeg er lidt jaloux. Jeg har ikke været på stranden i et stykke tid. Dit billede fik mig til at savne havet. Jeg forstår. Strandture er altid behagelige. Måske kan vi planlægge en strandudflugt sammen en gang. Det lyder som en god idé. Jeg ville elske at gå på stranden med dig. Vi kan tage en picnic og spille beachvolley. Det lyder som så sjovt. Lad os bestemt planlægge det. Jeg tjekker vejrudsigten og fortæller dig, hvornår det er en god dag. Perfekt. Jeg glæder mig til det. Tak fordi du delte dit vidunderlige billede, Anna. Du er velkommen, John. Jeg er glad for, at du kunne lide det. Hav en fantastisk dag. Også dig, Anna. Pas på. Farvel, John. Lektion 8. Har du en favorit kaffebar i byen? Har du en yndlingscafé i byen? Ja, det gør jeg. Min yndlingscafé hedder Café Delight. De server lækker kaffe og har en hyggelig atmosfære. Det lyder godt. Jeg er altid på udkig efter god kaffe. Hvor er det placeret? Det ligger på Main Street, lige over for parken. Det er let at finde, og de har også udendørs siddepladser. Fremragende. Jeg sørger for at tjekke det ud. Hvilken slags kaffe bestiller du normalt der? Min go-to er en simpel latte med et streg for karamel. Det er cremet og lige den rigtige mængde sødme. Det lyder lækkert. Jeg vil prøve latte,
når jeg besøger. Andre anbefalinger fra deres menu. De har også et dejligt udvalg af kager og sandwich. Deres croissanter og chokoladetips er virkelig velsmagende. Nå, dem bliver jeg også nødt til at prøve. Tak for anbefalingen, Anna. Du er velkommen, John. Jeg er sikker på, at du vil nyde det. Lad mig vide, hvordan du kan lide det. Jeg giver dig en opdatering. Hav en dejlig dag, Anna. Også dig, John. Pas på. Farvel, Anna. Lektion 9. Jeg tænkte, at vi kunne tage en kop kaffe. Hej Anna. Hvordan har du det i dag? Hej John. Jeg har det godt, tak. Hvad med dig? Jeg er også god. Jeg ville spørge dig, hvornår er du fri i morgen? I morgen er jeg fri efter klasse. 17 er det et godt tidspunkt for dig. Ja, det virker for mig. Jeg tænkte, at vi kunne tage en kop kaffe eller gå en tur i parken. Hvad synes du? Det lyder dejligt. Jeg ville nyde en tur i parken. Lad os mødes ved indgangen til parken, klasse. 17:30 er det okay. Perfekt. 17:30 ved indgangen til parken er det. Jeg glæder mig til det. Også mig, John. Det er altid rart at indhente og tilbringe tid sammen. Vi ses i morgen. Vi ses i morgen, Anna. Hav en dejlig dag. Også dig, John. Pas på. Farvel, Anna. Lektion 10. Hvad vil du drikke? Hvad vil du drikke? Jeg skal lave noget te. Det lyder pænt. Jeg vil også have en kop te. Har du nogen præferencer for smagen? Jeg har kamille, grøn te og sort te. Hvilken vil du gerne have? Jeg går med grøn te. Tak. Det er min favorit. Fantastisk valg. Grøn te er det. Hvordan kan du lide det? Med eller uden sukker? Jeg foretrækker det uden sukker. Tak. Bare almindelig grøn te er perfekt for mig. Noter. Jeg laver det, som du vil have det. Vil du have snacks til din te? Nej tak. Bare teen er nok for mig. Okay, ikke noget problem. Jeg laver te til os begge. Den er klar om et par minutter. Tak, John. Jeg sætter pris på det. Tag dig god tid. Du er velkommen, Anna. Jeg kommer straks tilbage med teen. Nyd din dag. Også dig, John. Pas på. Farvel, Anna. Lektion 11. Gjorde du noget andet med dit hår? Har du gjort noget anderledes med dit hår? Det ser rigtig flot ud. Tak, John. Ja, jeg fik klippet mig i går. Jeg ville have et frisk look til sommeren. Det passer dig godt. Det nye harklip supplerer virkelig dine funktioner.
Jeg er glad for, at du synes det. Jeg ville have en forandring, og jeg er tilfreds med, hvordan det blev. Det er altid rart at skifte ting op og prøve noget nyt. Dit hår ser godt ud. Tak igen, John. Jeg sætter pris på dine venlige ord. Hvad med dig? Har du gjort noget anderledes med dit hår for nylig? Ikke rigtigt. Jeg har holdt det kort og enkelt. Jeg kan dog overveje en ny frisyre i fremtiden. Det lyder spændende. At prøve en anden frisyre kan være sjovt. Fortæl mig, hvis du har brug for nogle anbefalinger. Det skal nok, Ann. Tak fordi du tilbød din hjælp. Hav en fantastisk dag. Også dig, John. Pas på. Farvel, Anna. Lektion 12. Jeg gik til forlystelsesparken i går. Jeg ville fortælle dig, at jeg var i forlystelsesparken i går, og det var meget sjovt. Det lyder fantastisk, John. Jeg elsker forlystelsesparker. Hvilke forlystelser gik du på? Jeg gik på en rutsjebane, et pariserhjul og en vandrutsjebane. De var alle så spændende. Wow, det lyder som en eksplosion. Rutsjebaner giver mig altid et adrenalinkick. Havde du en yndlingstur? Det er svært at vælge kun én, men jeg tror, rutsjebanen var min favorit. Vridningerne var spændende. Jeg kan forestille mig. Forlystelsesparker er så sjov. Jeg er nødt til at planlægge en tur derhen snart. Det burde du bestemt. Det er en fantastisk måde at have det sjovt og nyde spændende forlystelser med venner. Jeg sørger for at gøre det. Tak fordi du deler din oplevelse, John. Du er velkommen, Anna. Jeg er glad for, at jeg kunne dele det med dig. Hav en fantastisk dag. Også dig, John. Pas på. Farvel, Anna. Lektion 13. Jeg har det ikke godt. Jeg har det ikke godt, Anna. Jeg tror, jeg er blevet forkølet, og jeg skal søge sygeorlov i dag. Det er jeg ked af at høre, John. Det er vigtigt at passe på dig selv, når du er syg. Har du informeret din vejleder? Ikke endnu. Jeg ville fortælle dig det først. Jeg ringer til min vejleder og informerer dem om min situation. Det er en god idé, John. Sørg for at forklare dine symptomer og lad dem vide, at du ikke vil være i stand til at komme på arbejde i dag. Det vil jeg. Jeg håber, de forstår. Jeg vil også give den nødvendige dokumentation, hvis de beder om det. Det er den rigtige tilgang. Dit helbred er en prioritet. Tag resten, du har brug for, og fokuser på at blive bedre. Tak, Ann. Jeg sætter pris på din forståelse og støtte. Jeg holder dig opdateret om min tilstand. Du er velkommen, John. Jeg er her for dig. Pas på at blive rask snart. Det vil jeg. Tak igen, Ann. Hav en dejlig dag. Også dig, John. Pas på. Farvel, Anna. Lektion 14. Skal vi få en flaske champagne? Jeg tænkte på at fejre det i aften. Skal vi få en flaske champagne?
Det lyder som en god idé, John. Fester er altid sjov. Hvad fejrer vi? Lad os fejre færdiggørelsen af vores projekt. Vi arbejdede hårdt, og det er tid til at skåle for vores succes. Absolut. Vi fortjener det. Hvor skal vi få flasken champagne fra? Der er en spiritusbutik i nærheden af min lejlighed. De har et godt udvalg. Skal vi tage derhen? Det lyder godt for mig. Hvornår skal vi mødes i spiritusbutikken? Hvad med klasse? 19:00. Det burde give os tid nok til at vælge en dejlig flaske. Perfekt. Vi ses i spiritusbutikken, klasse. 19. Lad os gøre det til en mindeværdig fest. Jeg glæder mig til det, Anna. Det bliver en dejlig aften. Vi ses senere. Vi ses senere, John. Pas på. Farvel, Anna. Lektion 15. Planlagde du at besøge mine forældre med mig i weekenden? Jeg ville spørge dig. Planlagde du at besøge mine forældre med mig i weekenden? Ja. Jeg kan huske, at du nævnte det. Jeg ville elske at møde dine forældre. Hvornår planlægger vi at rejse? Vi overvejede at tage afsted lørdag eftermiddag. Det er en god tid for dem, og vi kan tilbringe hele dagen sammen. Det virker for mig. Jeg vil sørge for at holde min tidsplan klar til lørdag. Hvad skal jeg medbringe eller forberede? Bare dit dejlige jer, Anna. De er glade for at møde dig. Vi kan medbringe en lille gave eller nogle blomster som en gestus. Det lyder pænt. Jeg henter nogle blomster undervejs. Jeg glæder mig til at møde dine forældre. De ser virkelig frem til at møde dig også. Jeg er sikker på, at du kommer godt overens med dem. Tak, John. Jeg sætter pris på din invitation. Det betyder meget for mig. Du er velkommen, Anna. Jeg er glad for, at du kommer med mig. Det bliver en særlig dag. Hav en dejlig dag. Også dig, John. Pas på. Farvel, Anna. Lektion 16. Har du nogensinde været i poolhuset i vores kvarter? Har du nogensinde været i poolhuset i vores kvarter? Nej, det har jeg ikke. Hvordan er poolhuset? Det er en rigtig dejlig facilitet med en swimmingpool, omklædningsrum og et loungeområde. Det er et godt sted at slappe og køle om sommeren. Det lyder vidunderligt. Er det åbent for alle beboere i nabolaget? Ja, det er det. Alle beboere har adgang til poolhuset. Vi skal bare vise vores beboer-id-kort ved indgangen. Det er praktisk. Jeg bliver nødt til at få mit beboer-id-kort, så jeg også kan nyde poolhuset. Absolut. Det er en fantastisk måde at slå sommervarmen på og have det sjovt. Vi burde planlægge et besøg sammen en gang. Det vil jeg elske, John. Lad os planlægge en dag, hvor vi kan gå og nyde en svømmetur i poolhuset. Det lyder som en plan. Jeg tjekker timeplanen for poolhuset, og vi kan beslutte os for en passende dag. Tak, John. Jeg er spændt på at tjekke poolhuset og tage en forfriskende svømmetur.
Du er velkommen, Anna. Det bliver meget sjovt. Hav en fantastisk dag. Også dig, John. Pas på. Farvel, Anna. Lektion 17. Jeg ville undskylde for noget. Hej Anna. Hvordan har du det i dag? Hej John. Jeg har det godt, tak. Hvad med dig? Jeg føler mig lidt nede, Anna. Jeg ville undskylde for noget. Kan vi tale om det? Selvfølgelig. John, jeg er her for at lytte. Hvad skete der? Hvad skal du undskylde for? Jeg begik en fejl og sagde noget sårende til dig i går. Jeg mente det ikke, og jeg har det forfærdeligt over det. Jeg er virkelig ked af det. Jeg sætter pris på din ærlighed, John. Det kræver mod at indrømme, når vi tager fejl. Jeg accepterer din undskyldning. Tak, Ann. Jeg fortryder mine ord, og jeg lover at være mere opmærksom i fremtiden. Jeg værdsætter vores venskab, og jeg vil ikke lade noget komme imellem os. Jeg værdsætter også vores venskab, John. Vi laver alle fejl, og hvad der betyder noget er, hvordan vi lærer af dem. Lad os komme videre og fortsætte med at støtte hinanden. Jeg er taknemmelig for din forståelse, Anna. Tak fordi du tilgav mig. Jeg vil gøre mit bedste for at kompensere for dig. Du er velkommen, John. Husk, vi har alle vores op- og nedture. Bare fortsæt med at være den venlige person, du er, og alt vil være fint. Det vil jeg, Ann. Tak for dine opmuntrende ord. Hav en dejlig dag. Også dig, John. Pas på. Farvel, Anna. Lektion 18. Jeg tænkte på at prøve noget mexicansk mad til middag i aften. Jeg tænkte på at prøve noget mexicansk mad til middag i aften. Har du nogensinde spist mexicansk køkken? Ja, det har jeg. Mexicansk mad er lækker. Hvad planlægger du at spise til middag? Jeg overvejer at spise tacos. De er en af de mest populære mexicanske retter, og de kommer med en række fyld. Tacos er et godt valg. Du kan have det med oksekød, kylling eller endda vegetariske fyld. Glem ikke salsa og guacamole. Absolut. Jeg elsker kombinationen af smag i mexicansk køkken. Den krydrede salsa og cremede guacamole tilføjer så meget til måltidet. Det gør de bestemt. Og hvis du føler dig eventyrlysten, kan du også prøve nogle andre mexicanske retter som enchiladas eller quesadillas. Det lyder fristende. Jeg bliver måske også nødt til at prøve dem. Har du nogen anbefalinger til en god mexicansk restaurant? Der er en populær mexicansk restaurant i centrum kaldet La Fieste. De server autentiske mexicanske retter. Du bør prøve det. Tak for anbefalingen, Anna. Jeg tjekker det ud. Jeg er spændt på at opleve smagene fra det mexicanske køkken. Du er velkommen, John. Nyd din mexicanske middag. Lad mig vide, hvordan det går. Det vil jeg. Tak, Ann. Hav en dejlig dag. Også dig, John. Pas på.
Farvel, Anna. Lektion 19. Vil du venligst åbne gardinerne? Må jeg bede dig om en tjeneste, Anna? Vil du venligst åbne gardinerne? Det er lidt mørkt herinde. Selvfølgelig. John. Jeg hjælper gerne. Lad mig gå og åbne gardinerne for dig. Tak, Ann. Jeg sætter pris på det. Sollyset vil gøre rummet meget lysere. Du er velkommen, John. Det er altid rart at have naturligt lys, der strømmer indisk værsgo. Gardinerne er åbne nu. Det er meget bedre. Tak fordi du lod sollyset komme ind, Anna. Det løfter øjeblikkeligt mit humør. Jeg er glad for, at jeg kunne hjælpe, John. Hvis der er noget andet, du har brug for, så lad mig det vide. Det vil jeg. Tak igen, Ann. Hav en dejlig dag. Også dig, John. Pas på. Farvel, Anna. Lektion 20. Min ryg har haft ondt. Jeg har haft problemer på det seneste. Min ryg har gjort ondt. Det har generet mig i et par dage nu. Nej, det er jeg ked af at høre, John. Hvordan skete det? Har du gjort noget, der kunne have belastet din ryg? Jeg tror, det er fra at løfte nogle tunge kasser i sidste uge. Jeg brugte ikke ordentlig form, og nu betaler min ryg prisen. Det er vigtigt at være forsigtig, når du løfter tunge genstande. Har du prøvet nogle midler til at lindre smerten? Jeg har påført en varmepude og lavet nogle blide strikøvelser. Det giver midlertidig lindring, men smerten forbliver stadig. Det kan være en god idé at se en læge eller en kiropraktor, hvis smerten vedvarer. De kan give ordentlig vejledning og behandling. Ja, du har retorisk. Hvis smerten ikke forbedrer snart, laver jeg en aftale. Jeg håber bare, at det bliver bedre af sig selv. Tag det roligt, John. Husk at undgå aktiviteter, der kan forværre smerten. Hvil og giv ryggen lidt tid til at helbrede. Tak for din bekymring, Anna. Jeg vil være forsigtig og passe på mig selv. Jeg sætter pris på din støtte. Du er velkommen, John. Jeg er her for dig. Tøv ikke med at kontakte os, hvis du har brug for noget. Ønsker dig en hurtig bedring. Tak, Ann. Din venlighed betyder meget for mig. Hav en dejlig dag. Også dig, John. Pas på. Farvel, Anna.